Hej, og velkommen til endnu en udgave af Cyclopinion. I dag er det Jesper Johannesen, der er vært, og vi har Emil Axelgaard med på en telefonlinje, så vi kan lave en lille optagsudsendelse til Strade Bianche og Paris-Nice og Tirreno Adriatico. Men vi vil starte med at evaluere sæsonen, og vi håber selvfølgelig, at I vil være med til at komme med jeres betragtninger ud fra de værste cykelløb, som der er blevet afviklet indtil videre. Vi er jo 2 måneder inde i sæsonen nu, og det er jo super fedt, at vi er kommet i gang. Men det er også nu, at de store endagsløb og etapeløb, de kommer i Europa, så det er nu sæsonen for alvor starter. Det vi vil i dag, det er, at vi vil se frem mod de 3 løb, som jeg lige har nævnt. Men vi vil også lige kigge lidt tilbage, både på de løb, der er kørt, men også danskernes flotte start på den her sæson. Vi håber lidt, at I kommer med nogle kommentarer under selve Facebook-gruppen eller videoen her, som vi kører. Og en af de ting, som I også rigtig gerne må, det er at kommentere på kvaliteten. Kan I høre, hvad vi siger? Er vi tydelige nok? Jeg kan starte med lige at byde velkommen til dig, Emil, som der er med på telefonen. Emil, hvad har du lært af den første del af sæsonen? Jamen, det er jo stadig meget tidligt. Der er ikke kørt så mange løb, og derfor så er det svært at drage nogle voldsomme konklusioner endnu. Det er meget af det har karakter af forberedelse, så derfor så er der ikke nogen, der sådan er gået i panik endnu. Det kommer først senere. Men jeg synes, man i hvert fald kan se enkelte... Man kan sætte nogle plusser. Det er svært at sætte minuser på det her tidspunkt, men man kan sætte nogle plusser. Man kan for eksempel konstatere, at Richie Porte var flyvende i Tour Down Under, og virkelig satte de andre ikke bare til vægs, men sådan rigtig til vægs. Det kommer oven på et par år, hvor han er blevet bedre og bedre. Og han ligner, det ser ud som om han for alvor kan gøre de store rangstridige i år. Det får vi den første store test på nu her til Paris-Nice i den kommende uge. Så må man sige, at hvis man kigger på åbningsweekenden, den belgiske åbningsweekend med omløb og køren, så var det jo selvfølgelig helt oplagt, at Sagan virkede skræmmende stærk, altså mindst 2 niveauer over de andre. At han så kom til at spille for meget af musklerne, som han lidt har tendens til, at derfor besøger han af for meget i omløb. Det er en ting, men hvis man ser på styrkeniveauet, så var Sagan klasser bedre end de andre. Sammenløb viste også, at Thijs Benoot og Jasper Stuyven, synes jeg, er klar, ser ud til at være klar til at tage det næste skridt i brostensløbet. Og så har der været nogle interessante ting på sprinterfronten. Først og fremmest, Caleb Ewan var selvfølgelig dominerende i Australien i Tour Down Under. Det kender vi, det er han hvert år. Og hvert år så ser det lidt ud til, at når han så kommer til Europa, så har han det svært. Men det så rigtig, rigtig lovende ud, det han lavede i Abu Dhabi-tur her i den forløbende uge, hvor han simpelthen viser, at han er bare hurtigere viser han i øjeblikket hurtigere end Mark Cavendish. Så synes jeg også, det er lovende, at John Degenkolb ser ud til, at han er på vej tilbage efter sit stemmestyr. Og så vil jeg til sidst også nævne, at Arno Demare, som tidligere har haft meget, meget store problemer med sin placeringsevne, han har fået et rigtig, rigtig stærkt tog, og det synes jeg, det bliver spændende. Det er nogle gode betragtninger. En af dem, du sagde før sæsonen, der gik i gang, det var vores kære verdensmester Peter Sagan, at han ville få det svært. Men han har alligevel vist, at han er lige det der niveau stærkere, og han alligevel kan komme med. Overrasker det dig, at han i Het Nieuwsblad var så suveræn? Nej, det overrasker mig. Det overrasker mig ikke, at Sagan som rytter selv er så suveræn. Men det, som jeg problematiserede tidligere, det var, om han havde holdet til at støtte sig. Og det synes jeg sådan set bare, den skepsis blev bekræftet i weekenden. Altså, Burkhardt sidder sådan mere rimelig langt fremme, men han bliver isoleret meget, meget tidligt.
den, med den suveræne kørsel, han selv viser, så er der ingen tvivl om, at det er det, den form for blod, de andre konkurrenter, de har lugtet. Det er, det er, at de nu ved, at de kan isolere ham relativt tidligt, og det er helt sikkert det, der må være deres mål til de store løb. Det tvinger så, tror jeg, til gengæld Sagan til at prøve at skabe den afgørende udskilling tidligere, og derfor så har jeg lidt en idé om, at vi måske vil se en Sagan gøre relativt offensivt meget tidligt i de store bosindsløb, for simpelthen at gøre det til en kamp mand mod mand. Og det kan måske give rum for, at vi kan se nogle af de helt store solopræstationer, som vi har set fra Cancellara og Bonge i Paris-Roubaix for de sidste år. Det synes jeg, det er ligesom det, der rigtig kunne være det rigtig godt for Sagan, det er, hvis han kan gennemføre sådan en præstation. Og det tror jeg, at manglen på hold det kan tvinge ham til. Et af de løb, som Cancellara har gjort det godt i, det er jo det løb, vi skal se i morgen, Strade Bianchi. Hvad kan vi forvente os af det løb? Det er jo et forholdsvis nyt løb, men er egentlig allerede røget op på Worldturen. Kan du prøve lige at beskrive, hvad det er for løb, og så kan vi selvfølgelig snakke favoritter bagefter? Jamen, det er et helt specielt løb. Det er jo som sagt relativt nyt. Det blev skabt i 2008. Men allerede, altså det er det eneste løb, jeg kan komme i tanke om, som på så kort tid er blevet så elsket, både af fans, rytter og hold. Alle ser ud til at simpelthen have en enorm kærlighed til det løb. Og det er fordi, at det er så specielt. Altså, der er 60 km på grusveje. Men udover at der er grusveje, så er der et enormt stort antal højdemeter. Der er ikke ret meget plat. Det går op og ned. Små, stejle stigninger. Snoede veje. Og det forhold, at der er grusveje, betyder, at brostensrytterne kommer i spil. De lidt tunge folk. Men det forhold, at der er så mange stejle stigninger og mange højdemeter, betyder, at Ardenner, klassikerrytter og sågar etabeløbsrytter og Grand Tour specialister, de kan komme i spil. Og det er det eneste løb på hele kalenderen, hvor du ser for eksempel på Cannondale, at Uran og Van Marke stiller op som kaptajner sammen på samme hold. Altså det er det eneste løb, der appellerer så bredt til så bredt et spektrum af rytter, og det gør det simpelthen helt specielt. Og derfor så alle, der har mulighed for at se det i morgen, de skal se det, fordi det er en unik begivenhed. Det vil jeg give dig ret i. Jeg plejer altid at kigge og så se det, men jeg plejer at se genudsendelserne senere. Men det kan følges, så vidt jeg husker, i morgen på Eurosport, og du sidder selvfølgelig og live-opdaterer inde på feltet, så vi kan lige gøre lidt reklame for os selv. Følg med inde på feltet i morgen, så får du også lige mulighed for at få de sidste tips forud for vores managerspil, forårsspillet, som starter på søndag, hvor Paris-Nice starter. Kan du prøve at guide os igennem, Emil? Hvem er det, vi så skal holde øje med i morgen i det her fantastiske løb? Jamen altså, løbet har jo været vundet af min succesrige rytter i det her løb, det er Cancellara. Han har vundet det 3 gange senest sidste år, hvor han slog Stybar og Brambilla og Sagan i spurten på den stejle bakke op til Piazza del Campo i Siena, hvor det slutter. Han er selvfølgelig ikke med i år, Cancellara, men det er sådan the usual suspects, vi kan forvente. Efter det vi så i sidste weekend, så må man sige, at Sagan han er den store favorit. Altså, små, stejle stigninger, der er han den bedste i verden. Grusvejene, perfekt for en mand, der er så teknisk stærk som Sagan. Han er hurtig i en spurt op ad bakke, og dermed skræddersyet til finalen inde i Siena. Så alt peger ligesom i retning af, at det må være på tide, at Sagan han vinder det løb, specielt med den store form, han er i øjeblikket. Det, som er Sagans problem, er, at alle ved, at han er så ekstremt stærk, så han kommer igen til at skulle lave en stor del af arbejdet. Der er altså lidt en tendens til, at han spiller for meget af musklerne, og så taber han de spurter, han normalt gør vinde. Det er igen hans akilleshæl, fordi alle mennesker vil kigge på ham. Men han er selvfølgelig på papiret den store favorit. Så er der Stybar, som vandt for 2 år siden.
Han elsker virkelig det her løb. Måske på grund af cykelkortsbaggrunden. Altså allerede tilbage i december, så snakkede han Strade Bianche, og alle andre snakker monumenterne, så snakkede cykelkort Strade Bianche. Det er et af hans helt store mål i år. Han har vundet det. Han er i forhold til mange af de andre brostensryttere, så er han en bedre klatrer. Han har punch på stigningerne, og han er god på sådan en afsluttet bakke inde i Siena, og så er han teknisk enormt dygtig. Så han er umiddelbart Sagans største konkurrent. Så er der også Stanabamart, som også har været tæt på at vinde det, og vandt i omløb. Ham er han på papiret passer løbet ham helt perfekt, også specielt afslutningen. Ham er lidt mere skeptisk. Han vandt i omløb, men han har haft en brækket ankel, han brækket anklen i november. Og jeg synes ikke, han virker helt så skarp, som han gjorde sidste år. Og hvor han jo ikke kom med i finalen. Og det her løb, det er altid en hårdere, der er mere klatring, så jeg er lidt mere skeptisk i forhold til Van Avermaet. Så er det ikke en stor forventning til Thijs Fenot, som har kørt sindssygt godt op i år. Og det her løb, det passer ham rigtig godt. Jeg tror, han blev nummer 8 sidste år. I år er han skarpere, han så rigtig godt ud i åbningsweekenden. Desværre så bliver han fanget bag det store styret i omløb, men han kommer til at køre stærkt. Og så i tabeløbskategorien, så er der specielt som Dumoulin, som ikke har kørt det i et par år, men som er en stor, robust rytter, har pons, hurtig en spurt, god på korte stigninger, vist god form i Abu Dhabi. Jeg tror, han kan komme langt. Det samme kan Ben Hermans, der vandt i Oman. Tim Vellens, som er en rytter, som er så enormt ustabil, så du ved aldrig, hvilken udgave er ham, du får. Men hvis han er flyvende, så er det også et løb, der kunne passe godt til ham. Og så må jeg lige til sidst også nævne Fabio Fellini, som har fået en rigtig, rigtig god sæsonstart. Og kørt rigtig blot i åbningsweekenden, selvom han ikke har så meget erfaring på brostenene. Jeg er lidt usikker på, om han er helt skarp nok til at vinde inde på bakken i Siena. Men formen er i hvert fald god, så jeg tror også, han kan komme langt. Og hvis vi ser lidt på det her italienske endagsløb, hvad er der så af mulighed for danskerne? Har vi nogle danskere med, der kan gøre det godt? Jamen, der er faktisk ret mange danskere med. Og man må sige, at umiddelbart vil det være et løb, som passer en mand som Michael Valgren rigtig, rigtig godt. Dels fordi, at stigningerne er en karakter, som man finder i ardennerne, og der har vi jo set, at han kan gøre det godt. Han er lidt mere robust rytter end nogle af klatrerne, så han burde umiddelbart have fordel af, at meget af det foregår på grusveje. Og så er der jo udsigt til, at det bliver dårligt vejr i morgen, og der har han før gjort det godt. Det, som er problemet, er, at han ikke rigtig vist det store. Han var ikke sådan flyvende i åbningsweekenden. Så jeg tvivler lidt på, at han har formen til det, men det er ham, vi skal sætte vi skal håbe mest på, også fordi han får lov at køre sin egen chance. Christoffer Juhl har til gengæld også en fremragende form, og det kunne faktisk også være et løb, der passer ham rigtig godt. Men han er, der er umiddelbart lagt op til, at han skal være hjælper for Jens Lykkelær Kreutzig og Luke Durbridge. Men han kan i princippet komme langt. Og så er der Mads Pedersen og Mads Lyrs, og jeg tror, det bliver for svært for dem. Det må man formode. Men Valgren har i princippet potentiale til at komme langt. Vi har også fået et andet spørgsmål fra Christian Erfurt, der spørger, hvem af de ukendte rytter skal man holde ekstra øje med her i forårsklassikerne? Det er så nok ikke kun Strade Bianche, at han tænker på. Nej, nu kan man jo diskutere, hvordan man definerer ukendt. Men umiddelbart en rytter, som jeg tror står foran sit helt store gennembrud i brostensklassikerne, det er Oliver Næsen fra AG2R, som kørte fantastisk stærkt sidste efterår. Han har sådan været lidt en bobler i mange år. Hans forsæson gik skidt sidste år. Men i efteråret, der vandt han for det første Goé, som er et rødsudløb. Han blev kørt for podiet i en ekotur, hvor han var meget tæt på at vinde kongeetappen til sidst. Var meget tæt på at vinde et meget hårdt endagsløb, Tour de Lomé til Brøl, hvor han spurtede med Kronevæggen.
han kørte i top 10 i begge løb her i weekenden. Ham har jeg ret store forventninger til. Han får lov at køre sin egen chance på AG2R. Så han burde kunne gøre det godt. Og så er jeg meget spændt på at se Gianni Moscon, supertalentet fra Sky. Han kan det hele. Han kan køre i bjerge, han kan køre en rimelig enkel start, han kan køre klassiker, han kan spurte. Sidste år vandt han Arctic Race of Norway, han sad med langt ind i finalen i Paris-Roubaix. Så han viste allerede sidste år, at han kan begå sig. I år skal han køre nærmest fuld klassikerprogram. Han skal køre både brugsningsklassiker og den er klassiker, og han kan gøre det godt begge steder. Det som jeg lidt er bange for, er, at han stadigvæk er for langt nede i hierarkiet på Sky. Det så vi lidt her i weekenden, hvor han meget hurtigt blev sat til at hjælpe i en standard løb row. Og derfor så er jeg lidt usikker på, hvor meget han får lov at køre sin egen chance. Men hvis han gør, så kan han komme rigtig langt. Det er sådan i hvert fald de to, jeg lige umiddelbart vil pege på, som har potentialet til at overraske på brugstingen. Og hvis vi lige ser lidt tilbage, og nu var vi lige lidt inde på danskerne. Vi fik ikke så meget snakker omkring deres sæson indtil videre. Vi har jo blandt andet en Mads Wirth, som starter med at debutere. Vi kan vel godt tillade os at sige som lyn og helvede. Altså, det er virkelig en flot debut af Mads. Kan du prøve at sætte lidt ord på ham og den debut, som han havde? Ja, altså, det han lavede i Etoile de Bages var jo sindssygt godt. Altså, overraskende godt. Det der var det fantastiske. Altså, vi vidste, at han kunne køre enkeltstart, og det var i hvert fald ikke så stor en overraskelse, at han blev nummer 4 på den sidste enkeltstart, hvis jeg husker rigtigt. Det var ikke så stor en overraskelse, men det der var imponerende specielt, var, at han for det første sidder med i sidelinjen, den første, eller på anden etape, hvor de virkelig splitter. Efterfølgende dagen efter på kongeetappen, sidder med i en lille gruppe af klatrere, og oven i købet har overskud til at køre væk i finalen. Så han viste ligesom, at han besidder hele repertoireet. Han kom så lidt ned på jorden igen i Algarve, hvor han ikke kørte så god en enkelt start, som man kunne have forventet, og havde det svært på de hårde etapper. Det er altid svært for unge ryttere, og vi har set det før. For eksempel Lasse Norman, der lagde ud som lyn og torden i Dubai for et par år siden. Vi så Søren Krav sidste år køre rigtig stærkt i Qatar. Og så får de det lidt svært, når det på alvor går løs. Så jeg tror, vi skal passe på med at nu forvente, at nu går Mads Wirth til at køre med om sejren i nogle af de store løb. Men det var i hvert fald en lovende og flot debut. Og en af de personer, som også har gjort det rigtig, rigtig godt, det er jo Magnus Cort, der allerede har to sejre på CV'et. Kan du også prøve at sætte et par ord på Magnus' præstation indtil videre? Ja, det synes jeg er meget, meget lovende. At han først vinder i Valencia, hvor det altså er nogle store navne, han slår. Det er Cocara, det er Bourni. Og det kommer efter en Vuelta, hvor de største sprinter ikke var til start, men hvor han også er utrolig for det første stabil, og for det andet utrolig stærkt til at positionere sig. Fordi det er ofte det, som er den store udfordring for sprinteren. Det kommer i virkeligheden ofte ikke så meget an på selve farten, det kommer an på, om man kan positionere sig. Og selvom han ikke altid har haft det bedste hold til at støtte sig, så har han den evne til at komme frem. Og det var det, vi så i Valencia, det så vi i Almeria. Og det synes jeg er det mest interessante. Nu får han så sin første rigtig store test. For det er tydeligt, at han er stedet i hierarkiet nu på Orica Scott. Nu er han toer, som sprinter efter Caligiuren. Og de to kommer ikke til at køre ret mange løb sammen. Så når Magnus Cort til start, så vil han langt de fleste tilfælde være mand, der satses på i spurterne. Og det bliver han her i Paris-Nice den kommende uge. Og der skal han altså op mod Kippen, mod Greipel, mod Degenkolb, mod Christoph, mod Demar, Bourni, Cocara, Grunewegen. Altså et meget, meget stærkt sprinterfelt. Han har så til gengæld også et ret stærkt hold til at køre sig frem, og det bliver den store test. Umiddelbart er han nok ikke hurtig nok til at vinde på det niveau. Men det, som er Korts fordel,
er, at han er holdbar, og meget mere holdbar end de fleste andre. Han kører rigtig godt opad i Valencia også. Og det er det, der hvor jeg kan se hans potentiale, det er som en af de mere holdbare sprinter, som kan begå sig, når de hurtigste de er væk. Og der synes jeg, det lover rigtig, rigtig spændende. Og nu var du jo lidt inde og røre ved et af de spørgsmål, som Niels har stillet ind på vores Facebook-side. Niels spørger om, efter Magnus' potentiale er til at køre Tour de France i år. Jamen, Tour de France er lidt specielt, fordi netop som jeg på den måde, jeg har karakteriseret kort på som standardtype, så passer turen ham i virkeligheden ikke super godt, fordi han er ikke hurtig nok til at vinde etaperne der. Derfor så er det virkelig ikke den bedste Grand Tour for ham. Det ville være meget klogere at satse på Giroen, og specielt Vueltaen, hvor sprinterfeltet ikke er helt så stærkt, og hvor etaperne er. Der er sjældent er helt flade etaper, og det vil umiddelbart være det mest oplagte. Også fordi, at Orica kommer til at stille med et hold i turen, som er 100% fokuseret på Chaves. Så hvis han skulle komme med, så vil han ikke få særlig meget støtte. Og med den udvikling, vi har set i massespurterne i turen i det ene år, hvor det nærmest har været totalt kaos, virkelig det rodede spurter, der er det simpelthen nødvendigt at have et hold til at støtte sig. Og hvis man skal op på Kittel, op mod Greipel, Cavendish, Skånevæggen, de store navne, som alle sammen er der, der er han ikke hurtig nok til at vinde kort, så umiddelbart vil jeg anbefale, at han sætter på Vueltaen igen. Altså hvis nu du er Orica sportsdirektør, vil du så i stedet for at tage Chalabévan med? Han kommer ikke til start, for han skal køre Giro. Okay. Men på sigt, ja, hvis jeg skulle stille med en sprinter i tur, fordi turen modsat Sion og Vueltaen, hvor selv de flade etaper som regel har en eller anden form for stigning, så er det i turen lidt mere enten eller. Altså enten er det glat, eller også er det bjerge. Og i år er der rigtig mange meget flade etaper, og dem kan Kort ikke vinde på det niveau, men det kan jeg kalde Bjørn. Så hvis endelig det skulle være, at man skulle stille med en sprinter, så ligger jeg med op med kalde Bjørn, men han kommer ikke til start. Så hvis de kommer med en sprinter, så er det Kort. Men som sagt, jeg tror, at de laver et hold, der er 100% bygget omkring Charles. Det er nok også det mest oplagte, i hvert fald hvis man vil op og have den podiumplacering i turen. Jeg kommer lige med et input til brugerne, der sidder og følger med derude. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv dem i kommentarfeltet. Efter udsendelsen, så vil jeg udlåde nogle managerhold til vores forårsspil, som starter på søndag. Hvis du ikke allerede har stillet en managerhold, så smut ind på feltet. dk-manager og stil dit managerhold til forårsspillet. Netop forårsspillet er kun de store forårsløb, som vi har taget med. Så det er et lille kompakt spil frem til Romandiet rundt i slutningen af april. Så smut ind og sæt dit hold. De bedste spørgsmål vil vi altså belønne i den her livestream med et gratis hold. Vi skal nok skrive ind tydeligt ind på selve livestreamen efterfølgende, hvem der har vundet. Hvis vi springer tilbage, så starter den europæiske etappeløbssæson lige om lidt, Emil. Og det bliver jo et brag, som det jo altid plejer at være med først på Paris-Nice, og så derefter Tirreno Adriatico. Hvis vi starter med Paris-Nice, lad os lige starte med at holde de to løb op mod hinanden, det er altid sjovt. Hvis vi tager Paris-Nice og Tirreno, hvem har så vundet i år kampen om at få det bedste felt? Jamen, de to løb har jo altid været en evig kamp om at tiltrække de store stjerner. Og det man kan sige, i gamle dage var der sådan en klar arbejdsdeling mellem dem. Stillingerne var længere i Paris-Nice, så der tog etabeløbsrytterne hen, mens at man i Tirreno havde mange sådan klassikeragtige etaper, ardenner etaper, små, korte stigninger, og man havde ingen lange bjerge, så der tog klassikerrytterne hen, og de klassikerrytterne kunne ovenikøbet vinde, altså Bettini har vundet samlet, Claire har vundet samlet, Bartoli, Rebellin, den type rytter.
Men så for nogle år siden, så ændrede man ligesom strategien i Italien og gjorde løbet til sådan en slags mini-grand tour med en holdtidskørsel, en kort enkeltstart og så en stor bjergeafslutning. Og det betyder, at etapeløbsrytterne, de ligesom fordelt sig lidt mere ligeligt mellem de to løb, og specielt i 2014, hvor man så gik et modsatte kryds i Paris-Nice og lavede sådan en lidt klassikeragtig rute. Så var det ligesom, at så skulle alle flytte til Tirreno, og så tabte Paris-Nice. Men jeg synes egentlig, at det er meget, det er utroligt ligeligt fordelt. Man har i Paris-Nice, der har man fået Port og Contador til start, som de to klare favoritter. Og så har man derudover folk som Sakain, Henao, Alaphilippe, Bardet, Dan Martin, Simon Yates, Kreuzig. Så et fornuftigt hold af etabløbsrytter. Desværre Valverde skulle også have startet syg i dag, så han kommer ikke alligevel. Mens at man i Tirreno har fået et hold, som eller et felt, som primært er som grundstamme har de rytter, som satte sig på Sion. Så det er folk som Quintana, det er Pinot, det er Van Garderen, det er Adam Yates, det er Mollema, og Nibali har Aarhus selvfølgelig. Leica kommer også til start, Landa, Thomas. Så i virkeligheden synes jeg, det er svært at sige, hvem der har vundet kampen. Det er i virkeligheden stort set uafgjort. Det man måske kan sige er, at hvor det for nogle år siden var sådan, at de fleste sprintere, de tog til Tirreno for at forberede sig til Milano San Remo, så er balancen lidt tippet. 5 af de sidste 6 vindere af Milano San Remo, de har kørt Paris-Nice inden, og det ser ud som om, at flere og flere, de foretrækker at have lidt mere hvile, og det kan man få ved at køre Paris-Nice. Det slutter som sagt næsten en uge inden, mens man kun har 3 fridage, hvis man kører Tirreno. Og derfor så er de fleste af sprinterne faktisk taget til Paris-Nice i år. Det er først og fremmest Sagan og Gaviria og Calvion, Viviani og Cavendish, som kører i Tirreno, mens de fleste andre, de kører Paris-Nice. Så hvis jeg skal give et lille plus, så vil jeg sige, at Paris-Nice har vundet kampen om sprinterne, og Tirreno har måske et lille overtal på antal af mulige vinder af samme pensement. Og så skal vi jo så til det hårde spørgsmål. Hvem vinder? Hvem vinder Paris-Nice? Det tror jeg, vi til bort gør. Ruten i år er usædvanligt hård. Altså jeg kan ikke huske, at jeg har set et så hårdt Paris-Nice. For det første er der den længste enkeltstart, man har haft siden 2011, hvor man havde en rigtig lang enkeltstart, som Tony Martin vandt, og han vandt så også samlet det år. I år har man ikke lige den lange enkeltstart, men den er kun 14,5 km, men der har bare ikke været særlig meget enkeltstart i Paris-Nice. Og så er det en meget speciel enkeltstart, fordi den slutter med en 3 km lang stigning, der hedder Mont Bourlis, som er ret stejl på toppen, så det er ikke, selvom Tony Martin er start, det er ikke en enkeltstart, han vinder. Det er mere en enkeltstart på klassementsrytter, som Richie Port og Jon Isagir. Så det bliver det første nøjelige etappe, og så er der en del glade etapper, og det ser ud som om det bliver dårligt vejr, vind og regn på søndag, så der kan komme noget sidevind, som kan spille ind, og ellers så skal det så afgøres på 3 kuperede etapper nede omkring Nice til sidst, hvor man har en stor bjergeafslutning, altså virkelig en rigtig bjergetappe. Det er helt usædvanligt i Paris-Nice med så hård en målstigning på lørdag, som virkelig gør, at det rigtige bjerget der kan gøre en forskel. Så en relativt lang enkeltstart og en stor bjergeafslutning, det betyder, at det er Grand Tour-specialisterne. Og umiddelbart så er det Port og Contador, der skiller sig ud som de to store favoritter. Og Port har de sidste par år, sidste år var lidt specielt for Port, fordi der ville han bevidst ikke køre stærkt i foråret. Alligevel så er han bare blevet så god, at han blev nummer 4 i Katalonien, han blev nummer 3 i Paris-Nice, han er sindssygt god til ugelange etabløb. Og i år der er det helt anderledes, der går han efter at vinde så meget som muligt her i foråret, og det viste han en tur eller en andre. Så han kommer sindssygt skarpt til start, han er bedre enkeltstartsrytter end Contador, og Contador har ikke kørt på en stigning ud over i Katalonien rundt sidste år, inden for de sidste par år. Så jeg tror ikke, der er nogen, der kan slå Port. Så glæder jeg mig lidt til at se, hvad så Karin kan. Han kørte stærkt i Abu Dhabi, og han bliver bare bedre og bedre.
og han er en af de klassementsrytter, der også kan køre enkeltstart, når den er kuperet, som den er. Så han kan måske udfordre de to store. Og det samme kan Jon Isak give i kraft af, at han måske... Han er den eneste, der kan tro på enkeltstarten. Han er så til gengæld nok lidt for begrænset på stigningerne. Og så er det de to eksplosive klatrer, Henao og Alaphilippe. Der er problemet, at de taber for meget på enkeltstarten til, at de kan vinde. Men de kan til gengæld gøre favoritterne regnende sted på stigningerne til sidst. Der er andre gode navne, Simon Yates, Dan Martin, Bardet, men de kommer også til at tabe for meget på enkeltstarten. Men enkeltstarten er så vigtig, at jeg reelt set ikke kan se, at det er andre end Paul Contador, Sakai og Isak Yates, der kan vinde. Okay, det lyder også... som om, at det er nogle gode bud, men jeg kan se inde på hvor din optakt, der bliver debatteret meget Contador imod Porte, hvor Contador der bliver fremhævet, at han blandt andet havde bedre resultater sidste år. Men som jeg hører dig, så er det fordi, at Porte ikke satte sig så meget på foråret og var mere fokuseret på senere mål i løbet af året. Ja, præcis. Altså sidste år var meget specielt for Porte, fordi det var første gang, han skulle være kaptajn i turen, og han havde haft lidt til venstre til at brænde sammen. Så derfor så aftalte han med BMC en helt bevidst strategi, der hed, at han skulle have et meget stille og roligt forår, og han var jo da syg inden på Paris-Nice. Og derfor så, altså han havde ikke så, han blev nærmest vildt overrasket, da han mødte til start i Paris-Nice, og så blev nummer 3 samlet. Og så i Katalonien rundt efterfølgende, der blev han nummer 4, hvor han også havde været syg hjemme. Altså det siger bare noget om hans klasse, at han stadigvæk kan køre så stærkt, selvom han ikke er i form. Altså Contador kunne faktisk ikke køre fra på stigningerne i Paris-Nice sidste år. Og i år er det helt anderledes, altså der går han. Han går virkelig efter at vinde Paris-Nice i år. Han bor i Monaco, og han betragter den lidt som sit hjemmebaneløb. Han har vundet 2 gange. Det er hans favoritløb i Europa, og han vil meget, meget gerne vinde det. Så jeg synes, at hvis man husker på de lidt specielle omstændigheder, der var sidste år, og så specielt tænker tilbage på, hvor suveræn på var i ugelange etapeløb i 2015, så synes jeg, at det er ret... så har jeg svært ved at se, at Contador, han i øjeblikket er på niveau med Porte. Og hvis vi springer frem... Nej, vi kan lige sige til brugerne, vi vil selvfølgelig også gerne høre, hvem de tror, der vinder. Jeg kan se, at René, han er allerede har skrevet inde på vores Facebook-gruppe, at han er enig med dig, Emil. Han siger også, Richie Porte, at han vinder Paris-Nice. Men er der andre, der har bud på, hvem der vinder, og hvad de... ja, vi kan lave en lille konkurrence, hvis man kan tippe podiet. Hvis man kan tippe nummer 1, 2, 3 i Paris-Nice, så udlodder vi lige en 2 sekunder. Et stykke kaskhjelm her fra, som en lækker hjelm. Man må selv bestemme størrelsen. Den har en værdi af 1200-1300 kroner. Kan man sige nummer 1, 2, 3 og ramme rigtigt, så har du altså muligheden for at vinde den her kaskhjelm, som blandt andet Team Motionsfeltet er kører med. Så kom med dit bud, 1, 2, 3, hvis du rammer rigtigt, så trækker vi lodbilleren alle dem, der har ramt rigtigt, og så kan den her hjelm altså blive dig, eller blive din. Kom med et bud. Det var lige et lille hurtigt indspark her. Så lad os få gang i nogle bud, og man kan selvfølgelig tip frem til på søndag, hvor løbet starter, vi kan sige kl. 15 søndag. Så det var et bud. Vi kan lave den samme til Terrener Adriatico, når vi lige har snakket om det. Men det er jo naturligt at så hoppe over på Terrener Adriatico nu, og så snakke det etapeløb. Hvem er favoritteren der, Emil? Jamen, Tirreno har en meget klassisk rute. De har et format, som de har genbrugt nu år efter år. Hvor der er en stor bjergeafslutning på Monte Terminillo, som bliver den helt afgørende etape. Så starter man med en
22 km lang holdtidskørsel, den bliver også ret vigtig. Der ikke lige tidsforskellen er meget store, men der kan man godt gøre en forskel. Så man skal have et rimelig stærkt hold for at have en rigtig chance for at vinde. Og så er der til sidst en 10 km lang enkeltstart, flad enkeltstart i San Benito del Toronto, som de kører hver eneste år. Hvor man kan vinde et par sekunder. Det er ikke meget tid, der kan vinde, men man kan godt vinde et par sekunder. Og så er der en lidt spændende etape. Tirreno har tidligere været meget kendt for at have sådan nogle vanvittige etaper med små, snoede veje, korte, ekstremt stejle mure. Der var f.eks. en meget legendarisk etape af den type tilbage i 2013, hvor Nibali han fik faktisk knækket foden. Og det er man gået lidt væk fra de senere år, fordi der har været for meget kritik med, at de simpelthen har været for hårde. Men man har noget lidt mindre om det. Lidt tilbagevendende til traditionerne på 5. etape. Og der kan måske godt gøres nogle små forskelle også. Men umiddelbart er det et løb, der skal afgøres primært på holdtidskørselen og på den store bjergeafslutning. Og der må man sige, at det er svært at komme udenom, at Quintana er stor favorit. Det kan godt være, at han ikke vandt i Abu Dhabi. Det var også et meget specielt løb. Alle kiggede på ham. Stigningen var ikke særlig svær. Det blev noget værd roligt for at sige det mindre. Altså, det var taktik. Quintana angreb. Han kunne ikke køre fra Contador. Så stoppede det, og så Quintana havde ikke holdt det til at kontrollere etappen. Men Quintana er velkørende. Han er skarp i øjeblikket. Han vandt i suveræn stil sidste gang, de kørte op af Tamminino for 2 år siden. Og Movistar stiller med et fornuftigt hold til holdtidskørselen, hvor han har Castro Viejo, Oliveira. Jeg går også ud fra, at Amador kommer. Nogle store motorer, selvom de ikke altid er så stærke på de helt fede holdtidskørsel, så kan de begrænse deres udtag. Så Quintana må være den store favorit. Han skal så op imod et felt, hvor det som sagt er lidt interessant. Det er afgørende, at man har et fornuftigt hold til at køre sig frem på holdtidskørselen. Og det kan tage lidt til fordel for nogle af Sky-rytterne. Sky kommer med et fornuftigt hold med Geraint Thomas, der plejer at køre Paris-Nice. Vandt Paris-Nice sidste år. Han kommer direkte fra træningslejr i Sydafrika. Han kunne godt gøre det godt. Vi spiller med Landa, han kommer til at miste noget tid på enkeltstarten, men kan blive hjulpet af holdet på holdtidskørselen. Og så er Diego Rosa, der var rigtig, rigtig godt kørende i Rosa del Sol. Så er det BMC, de har naturlig en fordel på holdtidskørselen og kommer med både T.J. van Garderen og Rohan Dennis. T.J. van Garderen var lidt syg forud fra Abu Dhabi, og derfor var han ikke så god, som han normalt er på den her tid af året. Og der skal vi lige se, hvordan han er kommet sig. Til gengæld har Rohan Dennis været super, super godt kørende, så ham glæder jeg mig meget til at se. Umiddelbart kan man diskutere, om bjergeafslutningen er for svær for ham. Men enkeltstarten taler til hans fordel, holdtidskørselen taler til hans fordel, og med den form, han har i øjeblikket, så kan han godt lave et rigtig godt resultat. Så er der Thibaut Pinot. Han vandt kongeetappen i Rosa del Sol, hvor han også kørte på podiet. Francis Fischer er blevet rigtig god til at køre holdtidskørsel, og det er pludselig. Pinot er blevet super god til at køre enkeltstart. Han har formen. Så han kan måske være manden, der kan udfordre Quintana på bjergetappen. Og så er der Arve og Nibali, de to lokale helte. Arve virker godt kørende, Nibali måske ikke helt så godt kørende. De kommer nok til at tabe for meget forholdelseskysten til, at de kan vinde. Og jeg tror ikke, at i hvert fald Nibali har formen i øjeblikket til at kunne vinde det ind igen på bjergetappen. Og så må jeg til sidst nævne Mulema. Jeg er lidt usikker på, om Trek er stærk nok på holdtidskørselen, men han har været rigtig godt kørende i år, og han er begyndt at køre nogle super gode enkeltstarter. Så er der Tom Dumoulin, som er i rigtig god form, har trænet sine bjergeegenskaber i Sydafrika. Han arbejder meget på sin klatring i år, fordi han jo skal køre Sio, og for første gang virkelig køre seriøst efter en Grand Tour. Så det bliver en rigtig stor test for ham. Og så glæder jeg mig meget til at se, hvad Primoz Roglic han kan gøre, efter han vandt Algarve. Fordi at Lotto Jumbo kommer med et ret stærkt hold til holdtidskørsel. Han er super god på enkeltstarten til sidst. Og han er jo faktisk oprindeligt naturlig klatrer. Det der med enkeltstart, det er noget, jeg er kommet her, efter han er kommet på Worldtouren. Og med den måde her, eller med de klatreben, han havde i Algarve, så bliver det rigtig interessant at se, hvad han gør på en lang stigning hernede i Italien. Så han er en joker. Jeg kan se, der kommer lidt spørgsmål til os nu, og
indtil videre, så er der kun én, der turde at komme med sit bud på, hvem det er, der vinder Paris-Nice. Og det er TV2's cykelkommentator Rasmus Daghøj, der er kommet med sit bud. Og han siger også Rizzi Porte, så der er mange, der byder ind på ham. Og så siger han Zakarin som toer og Contador som treer. Og det bliver jo spændende. Det bliver også spændende at følge Rasmus Daghøj og så Chris Anker Sørensen. Det er jo de to, der skal kommentere det på TV2. Chris Anker var jeg sammen med hele sidste uge, og han var ved at få lidt nerver på at skulle til at være kommentator. Så det bliver spændende at følge oksen for Hammel, når han skal foran et tv-kamera. Så det ser vi frem til, Daghøj, hvad I har i ærmer til os der. Men det var en ting. Staghøj, han har faktisk også et spørgsmål til dig, Emil. Han spørger om, hvordan vil Sky gribe Paris-Nice an uden Wouter Poels og den forsvarende vinder, Jain Thomas? Jamen altså, planen fra Skys vedkommende var at stille med to kaptajner. De skulle have stillet med Wouter Poels, og de skulle have stillet med Sergio Henao. Og så skulle, Thomas, fordi han skulle køre Shiro, så skulle han, skal han så køre Tirreno i år sammen med Landa, som også er Shiro-kaptajn, og så Kwiatkowski og Rosa. Der er så det første i det, Puls er jo ligesom blevet taberen i det interne spil om, hvem der skal have lov at skulle have lov at køre sin egen chance i en Grand Tour. Og det så skulle være kombination for, at han ikke fik lov at køre sin egen chance i Giroen, det var, at han skulle få sin chance i Paris-Nice og i Schweiz rundt. Men han har fået knæskade, så han er ude, og derfor så stiller de til start med et hold, som er 100% bygget op omkring Henao. Henao er jo har jo en lidt speciel forhistorie, fordi at han flere gange er blevet sat ud af spillet to gange, fordi han har haft anormale blodværdier. Det er så blevet bekræftet, at det skyldes, at han er opvokset i højderne i Colombia. Men han brækkede også knæskallen i Schweiz rundt under opvarmning til enkeltstarten for, ja, det var vel 2 år siden. Så derfor så er hans karriere blevet sat i stå flere gange, og derfor så er hans udvikling blevet bremset. Men de få gange, hvor han egentlig har haft en gnidningsfri opbygning til nogle af sine mål, så har han været flyvende. Altså han er en fantastisk klatter. Virkelig på niveau med de helt store. Han er lidt mere punchy, bedre på de små, ekstremt stejle stigninger. Det er også derfor, han altid er så fantastisk god i baskerlandet rundt. Men hvis man husker tilbage på Paris Nice sidste år, så ville jeg næsten lov påstå, at han var løbet stærkeste mand. Problemet var, at ruten var lidt for let sidste år, og han havde taget for meget tid på prolog, hvor Geraint Thomas havde vundet tid, så han blev ligesom sat til at arbejde for Geraint Thomas. Men reelt set var han den stærkeste mand på stigningerne, og det var ham, der i høj grad reddede Thomas, da Thomas han blev sat på sidste etape. Han havde skudt det Tour Down Under en af, men han er lige blevet kolumbiansk mester, hvor han satte alle fuldstændig suverænt til rigs, kørte 50 sekunder fra nummer 2, så jeg er ikke i øjeblikket i tvivl om, at han kommer i storform. Det der er hans problem, Henao, er, at han kommer til at tage for meget tid på enkeltstarten, og derfor så tror jeg ikke, han kan vinde. Men han kan vinde kongeetappen, og han kan vinde, de har en 6. etappe, hvor de skal suge på noget, der hedder Myrdifayans. Sådan en kort, meget stejl stigning, sådan en rigtig Henao-stigning, hvor han skal op mod, nu er det jo så ude, men han skal op mod andre specialister i den type afslutninger, som Alaphilippe og Dan Martin. Og sådan en etappe kan han vinde og få nogle vigtige bonussekunder. Så der er ingen tvivl om, de kommer med et hold, stærkt med gode klatrer, som er bygget 100% op omkring Henao, og så har man Danny van Poppel, der får lov at køre sin egen chance i spurteren, men som udgangspunkt, så er det alt for en af. Super, så fik vi lige rundet det spørgsmål af. Og hvilket top 3 vil du sige til Tirreno? Vi sprang lidt væk fra Tirreno lige med det spørgsmål. Hvis du skal komme med dit bud på top 3 i Tirreno, hvad vil du så sige? Den er svær. Den er nemmere i Paris-Nice. Det er et meget mere åbent løb i Tirreno. Så jeg
Messi Quintana som hitter, så siger jeg... Så siger jeg... Pinot som toer. Og så siger jeg... Jeg er fristet af at sige Johan Dennis eller Primoz Roglic, men jeg siger nok Geraint Thomas som træer. Super. Så har vi altså fået Emils top 3. Du kan frem til tirsdag komme med dit bud på, hvem der vinder. Og kan du tippe top 3 rigtigt, så udløjer vi altså lige en... Nu skal jeg lige få den ind i skærmen her. En kaskhjelm, som Team Motionsfeltet kører med. Det er den trøje, jeg sidder i her, som vi så flot kører rundt i. Så hvis du kan ramme top 3, enten i Paris-Nice eller Treno, og du vel og mærker den eneste, der rammer det, så giver vi altså en kaskhjelm til en værdi af 1300 kroner. Så der er lidt at gå efter der. Jeg ser lige efter, der er kommet flere spørgsmål til os, Emil. Det ser det, jo, der er kommet en om Team Velo-koncept. Det er jo Bjarne Rises cykelhold. Der er spørgsmål, hvornår kommer de til at køre et seriøst løb? Eller bliver det første seriøse løb, bliver det Post Danmark nord rundt? Jeg ved faktisk ikke, hvad de har lagt billet ind på. Deres problem er jo, at de er kontinentalt hold, og der er nogle ret klare regler for, hvad kontinentalt hold må køre. Og derfor så er det ikke særlig mange store løb uden for Danmark, de kan få lov at stille op i. Så jeg tror ikke, at vi skal regne med at se dem i mange af de løb, der bliver vist, der bliver vist på TV, uden at vide, hvad de prøver at komme med i. Så vil jeg skyde på, at deres største chance er at komme til start i nogle af de mange belgiske et løb. De har vandt den her Napoleon Games Cycling Cup serie, hvor der var Les Amines her i onsdags. Og der er en del løb, hvor man ofte inviterer udenlandske kontinentalhold, hvor blandt andet nogle af de norske kontinentalhold har været en del med. Så der kunne jeg forestille mig, at man måske kunne se dem, og de bliver jo da selv på Eurosport, så der kan man få dem at se på tv. Og ellers så måske nogle af de franske Coupe de France kunne også være en mulighed. De har også tradition for at invitere nogle udenlandske kontinentaler, hvor også nogle af de norske hold har kørt. Jeg vil umiddelbart sige, at det er der, de har de største chancer. HCG må de ikke køre uden for Danmark. Så det eneste løb på det niveau, de kan få lov at køre, det er på Snor Danmark rundt. Ja, det er rigtigt, men jeg ved, de også prøver at komme op og køre nogle af de norske løb. Ja, selvfølgelig de norske, de er oplagte. Ja. Men vi skal måske slå fast, at Team Velo-koncept stadig er kontinentalhold, og det er faktisk det, der svarer til 3. division, hvis Worldtouren er 1. division. Så ja. der er et stykke vej op endnu for Team Velo-koncept, men det er altså også et nyt hold, som man starter helt fra bunden med en af unge danske rytter, hvor blandt andet... Ja, og indgå det norske løb, Arctic Race of Norway, det er i hvert fald HC, så det kan de jo umiddelbart ikke køre. Jeg mener også Tour of Norway og HC, så det tror jeg, at de må køre. Men Tour de Fjord, som de har kørt sidst i maj, eller i august, jeg ved faktisk ikke, det har haft lidt skiftet til min, men det kan de få lov at køre. Ja, det er rigtigt. Og så er der nogle lidt mindre endagsløb deroppe også. Ja, og nogle mindre et-to løb, som de også skal køre. Så det er umiddelbart det, der er målsætningen over, og så må vi så se, efter det lykkes holdet at rykke op til pro-kontinental næste år, som de i hvert fald har nævnt, at det så de godt. Og der går også lidt rygter om i øjeblikket, at der er en nordisk fusion på vej mellem et norsk og et dansk kontinentalhold. Men nu må vi se, det er ikke endelig bekræftet endnu, og der er et stykke vej endnu ifølge parterne. Så lad os se, hvad det ender med. Det er i hvert fald spændende at følge dansk kontinentalcykling. Det kommer vi også til at følge senere i løbet af de her live-programmer. Men det er ikke det, vi lige skal fokusere på i dag.
Vi ser lige efter, der er kommet lidt flere spørgsmål. Jeg kan se, at Stagehøj han har skrevet igen, at de vil gøre det bedste så, som kommentator. Ham og Chris. Og Chris, det er selvfølgelig Oksen for ham, som skal være kommentator på TV2 i år. Så er der kommet et spørgsmål med Ben Hermansen. Hvad kan vi forvente af Ben Hermansen efter hans sejr i Tour of Oman? Og hvilket løb er det, at han skal have lov til at køre sin egen chance i? Jamen altså, Ben Hermansen er også en rigtig spændende rytter. Han var sammen med Jan Bakkevans, der var han som stort talent for nogle år siden. Og så gik han lidt i stå, da han kom op på OL-turen, delvist fordi at han havde et slemt styrt for 2 år siden, tror jeg det var. Men altså stille og roligt fundet takterne igen. Han vandt, da hans store gennembrud kom, da han vandt på Vance Pai i 2015, altså den belgiske semiklassiker, som kommer lige inden Ardennerklassikerne. Og så vandt han også en etape i Tour de Yorkshire, så vidt jeg husker. Og så sidste år, og kongeetappen i Arctic Race of Norway, så der fik han ligesom skub i karrieren. Og sidste år, så der fungerede ikke rigtig for ham i foråret, men i efteråret, der kørte han rigtig, rigtig stærkt. Altså han kørte en helt fantastisk flot Vuelta. Det som var interessant ved ham i Vuelta, var, at han lige pludselig også kunne køre i højgave, og det han ikke kunne gøre før. Han har bare været en Ardenner-type, men der kunne han lige pludselig køre i højgave også. Blandt andet så blev han nummer 2 i lige inden Vueltaen i Burgos rundt, bare 1 sekund efter Contador, hvor han faktisk var lige ved at slå Contador på kongeetappen til Lagunas de Nila, som er et rigtig seriøst bjerg. Og så i år så er han helt oplagt jo taget yderligere et skridt. Altså han var virkelig, virkelig stærk i Tour på Mans. Det var ikke så mærkeligt, at han var god på de første sådan pancheur-etapper. Men det, at han så Aro, Bardet og den slags folk på Green Mountain på kongeetappen, det synes jeg lover godt for ham. Problemet er jo, at han er lidt imellem 2 stole. Skal han prøve at blive etabløbsrytter? Han kører en okay enkeltstart, eller skal han sætte på Ardennerne? Problemet på BMC er, at de har 2 klare etabløbskaptajner, og så med Johan Dennis, som aspirerer lidt til at blive det. Altså, hvis I prøver til Van Garderen. Så der er ikke så meget plads i etabløbene, og det har han også selv erkendt. Så han har ligesom accepteret, at i etabløbene, der kommer han primært til at skulle køre som hjælper. Så i første omgang tror jeg mest, at vi kommer til at se ham i endagsløbene. Hans plan var egentlig at tage en pause efter Oman, og så bygge op til Katalonien rundt, hvor han skal køre for Paul. Og så satte det 100% på Ardennerklassikerne, hvor han nok kan få en beskyttet rolle. Men nu kan jeg se, eller nu har han lavet en ændret sin holdning her og stillet til start i morgen i Strade Bianche, og det løb, der passer ham super godt. Der skal han stille op sammen med Van Avermaet, og de 2 de kan blive en rigtig spændende duo. Der glæder jeg mig meget til at se ham. Og så i Ardennerne, der har man jo ikke sin bær længere, så der har man en lidt mere løs hierarki. Altså Van Avermaet stiller til start i Amstel, så der får han nok ikke så mange chancer. Men umiddelbart vil han kunne få lov sammen, vil han være på lige fod med Samuel Sanchez. Som første mand i Fles og Lies. Fles, der er finalen nok lidt for stejl for ham, men Lies har han alle forudsætninger for at blive rigtig god til i fremtiden. Og så må vi se, hvor meget plads han kan få. Han kan køre Giro også, og der skal han køre for TK. Så han kommer næppe til at køre tur, og så må vi så se, om han kan finde lidt plads til at køre for sig selv i efteråret. Der er ikke så mange etabeløb i efteråret, så derfor så er det ikke helt opvært, hvor det skulle kunne lade sig gøre. Men i første omgang, så ser jeg primært, at han kan få sin chance i kopieret i løbet. Lad det være et af de sidste ord i dag. Jeg tror ikke, der var flere. Lad lige komme et spørgsmål mere, så lad det være det sidste spørgsmål. Det er Martin Møller, der spørger, hvad vi siger til den nye organisation Veloton, der udfordrer lidt ASO og RCS Boss med en ny løbsserie. Hvad synes du om det, Emil? Veloton er jo en sammenslutning af, så vi kan sige, 10 World Tour-hold, som er gået sammen om at ligesom prøve at forbedre holdenes stabilitet. Altså holdene har jo
man kan sige, den økonomiske model, der ligger til grund for cykelsporten, er ikke sådan super stabil. Man er meget afhængig af sponsorer, og sponsorerne er meget afhængige, at man kommer til starten Tour de France. Så derfor så ligner mange hold på et meget, meget ustabilt grundlag. Og det er så ligesom den model, man de her 10 store hold, de prøver at ændre. Og det, der ligesom har været konceptet, er, at de prøver klart med lidt det, I har kunne se i flere løb. At de laver sådan nogle live-data med hastighed og puls og så videre, som de så har på deres hjemmeside og samarbejder med løbsarrangørerne og så bringe på tv. Og det de gør, det er, at de forhandler med løbsarrangørerne og tilbyder ligesom, at man kan få den her pakke med de her 10 hold, som så lover at komme med nogle af deres største stjerner. Og nu prøver man så med en ny løbserie, den her Hammer Series, som blev lanceret for 2 dage siden, som er sådan en helt ny måde at tænke cykelløb på, hvor man kører over 3 dage, og det er ikke et individuelt løb, det er et holdløb, hvor man de 2 første dage har nogle baneinspirerede løb. Den ene dag sprinterløb, hvor man kører på en rundstrækning, og så er der en spurt efter hver omgang, og der kan man så score nogle pointer og nogle bonussekunder, og dagen efter, der har man noget, der hedder, kan man kalde et tilsvarende løb, men hvor spurten foregår op ad bakken, så det er sådan et pensier-katterløb, hvor man kan vinde bonussekunder. Og så dagen til sidst, så slutter det hele af med en holdtidskørsel efter forfølgelsesprincippet, hvor man på baggrund af de bonussekunder, den tid, man har vundet 2 første dage, så kører man så et forfølgelsesløb, og det holder man, der kommer først i mål, og så vundet det her 3 dage lange løb. Og det første løb, det skal køres fra den 2. til 4. juni i Holland, i Limburg-provincen, hvor man skal køre op ad Kauwberg, er det plan. Det var i hvert fald, jeg er faktisk lidt usikker på, om man ændrede det væk fra Kauwberg. Men i hvert fald skal det foregå i Limburg-provincen. Og det er et meget, meget interessant, en interessant udvikling, fordi det er en helt ny måde at tænke løb på. Og jeg tror faktisk, det kan blive ganske underholdende at se. Det er sagt, at man udfordrer ASO og UCI. Jeg er egentlig ikke så meget sikker på, at man udfordrer UCI så meget. Som jeg forstår det, så er UCI meget med indover det her, og har egentlig hjulpet til at blive plads i kalenderen, og hjulpet med at finde de rette datoer osv. Så jeg tror, at UCI er meget med på ideen. Og det tror jeg i høj grad, at vi er også for at lægge pres på ASO, fordi ASO jo i øjeblikket er meget dominerende og sidder med magten inden for cykelsporten. Der er nogle stærke kræfter bag det her, og hvis man slår sig sammen med UCI, så har man muligheder. Det, som man til gengæld kan sige med sikkerhed, er, at det nok ikke er noget, som nogensinde kommer til at konkurrere med cykelsportens historiske løb. Det er ligesom cykelsportens DNA, og det er ikke noget, der på nogen måde kommer til at udfordre hverken Tour de France eller Paris-Roubaix eller alle de andre løb, som ASO har. Men det, som det måske kan gøre, er i hvert fald, at det kan være med til at generere nogle indtægter til holdene. Jeg tror, det kan blive ganske spektakulært, og det kan måske være med til at styrke det økonomiske fundament under holdene. Jeg tvivler på, at det kan blive en konkurrent til ASO for alvor, men det kan give noget stabilitet i cykelsporten, som i den grad er tiltrængt. Jamen, det er jeg sådan set enig i, og det er også noget af det, der er målet med Velon, som de i hvert fald har meldt ud, og meget spændende, at holdene prøver at generere sine egne indtægter, og noget af det, de selvfølgelig også gerne vil, det er at have andel i de løbs indtægter, som du også lige kort var inde på. Lad os sige, at det var det sidste spørgsmål. Jeg finder lige min kaskhjelm frem en gang til, så vi lige kan være helt enige om reglerne. Hvis du kan tippe, hvem der bliver nummer 1, 2, 3 i Paris-Nice eller i Tirreno Adriatico, så skriv det i kommentarfeltet. Indtil videre det er kun TV2's kommentator Rasmus Stahøj, der er kommet med sit bud på nummer 1, 2, 3. Emil han har også kommet med sit bud, men han kan desværre ikke vinde, fordi han er en del af feltet.dk nu. Så kom med dit bud. Du kan bare kopiere Emils bud, så er du sikker på at ramme rigtigt, fordi Emil han har virkelig ramt mange rigtige i hans optakter indtil videre i den her sæson, så du skal ikke undre mig, at han rammer rigtigt igen. Men skriv her under den her livestream, hvem du tror, der bliver nummer 1, 2, 3,
så du må mulighed for at vinde den her hjelm fra Kask til en værdi af 1300 kroner. Og hvis du ellers har feedback på den her livestream, så vil vi selvfølgelig også gerne høre det. Det er jo noget forholdsvis nyt, at vi er begyndt med. Faktisk skulle vi have været klar med vores studie. Vi er ved at bygge et tv-studie, hvor vi vil gøre rigtig meget ud af det af tv og lave nogle korte udsendelser. Den her, det bliver så en af de længere, men vi vil komme meget oftere med udsendelserne. Så vi håber lidt, at I vil give os en masse feedback. I kan bare sende en mail til mig på jesper@fælder.dk. Vi vil også komme til at lave produktnyheder, vi vil komme til at lave livestream ud fra nogle af de danske løb, og vi vil lave meget mere i den her tur. Så hvis du har nogle idéer, nogle tiltag, nogle kommentarer, send dem til mig, enten på jesper@fælder.dk, eller drop en besked inde på vores Facebook-gruppe, den du sidder og følger med her i streamen. Har du ellers nogle gode idéer, kommentarer, feedback på tingene, så også skriv det. Det var ordene for i dag. Emil Axelgaard og Jesper Andersen vil gerne takke af for i dag. Vi vender tilbage igen lige før Milano Sanremo. Det bliver fredag igen, at vi holder en livestream, og det bliver dagen før. Det jeg kan faktisk ikke huske, efter Milano Sanremo er lørdag eller søndag. Dagen før. Det er godt, at Emil har styr på løbskalenderen. Det bliver altså dagen før Milano Sanremo, at vi holder en lille chance igen, hvor I kan komme inputs og det. Vi håber, I vil være med til at lege med os. Vi glæder os til om 14 dage, hvor vi altså igen har livestream her på fælder.dk. Det sidste ord for i dag, det er at smutte ind på vores managerhold eller spil og sætte dit managerhold inden på søndag. Fordi der starter forårsspillet. Vi snakkes ved. Hej hej.